dem, som nu er i spil. Og selv har hun svært ved at forklare, hvor meget det vil betyde for hende. Kan man vise det så meget? Til nogle andre, der står over for en stor udfordring. Brøndbys kvindelige fodboldspillere, de står nemlig over for en gigantisk udfordring. I Champions League slog Brøndby-kvinderne nemlig Torres fra Italien. Og næste stop i Champions League, det er så kvartfinalen. Og her venter mægtige Lyon, den franske klub. De er forsvarende Champions League-mester og har de seneste 2 år været i finalen. Så Brøndbys kvinder, de står altså over for en af Europas allerbedste mandskaber. Og velkommen til dig, Lise Overgaard. Jeg skal først lige sige, at jeg ved, at I lige har været ude at spille en kamp, den sidste kamp i den her sæson. Hvordan gik det? Vi vandt 4-1 ude i Ballerup i dag, så det er rigtig skønt. Og du scorede vel? Jeg scorede 2 mål i dag. Godt. Det bliver noget anden opgave, I står overfor, når det er Lyon, der venter jer. Hvad betyder det for en klub som Brøndby at nå en kvartfinale i Champions League? Jamen, det er jo kæmpestort for et dansk hold at være med blandt de 8 bedste, kan man sige, rundt i verden, men der er også mange andre ting, der spiller ind, at man kommer ud og spiller i Europa, og der kommer meget mere fokus på kvindefodbold, så der er mange ting, der spiller ind. Vi talte jo meget om, at der blev talt meget omkring tilskuere til kvindefodbold i forbindelse med jeres kamp mod Torres fra Italien, hvor I skulle sætte tilskuerrekord. Hvordan er det at spille for lige pludselig 3.500 tilskuere eller flere? Jamen, det er da lidt mere sjovt, at man kan høre publikum i baggrunden, og det giver da også noget inde på banen, at man kan høre tilråb og sådan noget, så det er positivt. Nu skal I så møde Lyon, som er forsvarende mester, og vi har så, det har været i finalen 2 år i træk. Er det en for stor mundfuld for Brøndby? Det er svært at sige. Det er en stor mundfuld i hvert fald, og det er et verdensklassemandskab, som vi skal møde, men det er ikke umuligt. Vi har gået igennem den her sæson ubesejret, så vi er fyldt med selvtillid, så vi vil i hvert fald gøre vores forsøg over 2 kampe, så det er ikke umuligt. Men der er vel forskel på at møde, med al respekt, nogle hold i 3F-ligaen, og så møde et af Europas bedste fodboldhold? Der er rigtig stor forskel, klasseforskel også. Men en af vores fordele kan også være, at Frankrigs turnering ikke er så niveauopdelt, som vores for eksempel er. Så de bliver nok også overrasket over de hårde kampe, der kommer nu her. Men du har jo faktisk mødt Lyon før, da du spillede i Fortuna Hjørring, så du ved jo sådan lidt om, hvad de kommer til at stå overfor. Kan I bruge det til noget? Jamen, jeg ved ikke, om vi kan bruge det så meget nu. Det er ved at være 2 år siden, jeg har været med til at møde Lyon, men helt klart et mandskab, vi skal være oppe på dupperen for at slå, og vi skal være klar for første kamp fredag. Nu har I jo før sagt, har jeg i hvert fald hørt, at målsætningerne, det her er nu en semifinale i Champions League. Har I ændret dem nu? Nej, vi har ikke ændret vores målsætning overhovedet. Vi går stadigvæk efter semifinaler, og det er ikke umuligt for os at vinde over Lyon over 2 kampe. En semifinale, og det er der altså før danske hold, der også har nået. Hvor langt er der for, at dansk hold når en finale i Champions League kvindefodbold? Ja, det er et godt spørgsmål. Det handler også noget om lodtrækning, og så nu trækker vi de forsvarende mester. Så det er også noget, der spiller ind, men helt klart har vi en chance. Men der går nok et par år, før vi står helt øverst på skommen. Ja, fordi man kan sige, hvis I kommer i semifinalen og slår Lyon, hvorfor skulle I så ikke kunne vinde? Men det er det, man skal slå alle hold for at komme i finalen og vinde. Godt. Vi siger i hvert fald tak til, at du kommer, og held og lykke med kampen, som spilles til marts først. Ja, vi bliver ved fodbold.